I alle sammen velkommen til den video. Det der. Det klarer den der. Så kom ind. Endelig. Hvordan? Ja, jeg har lige været sket nogle problemer på min forberedelse. Problemer er altså ikke noget, og ja, nogle lidt ting. Vi fortsætter fra der, hvor jeg startede i går. Og jeg har fundet ud af, hvorfor det var det helt lidt kokset. Og det regner. Det kan jeg godt forstille det. Ja, spillelydet fylder halvdelen af min video, der også fordi der er så højt lyd på spillet. Så det er sådan, man kan høre spillet. Larm vel lidt, men altså bedre. Nu kan det mest høre på selv, man taler. Nå, lidt af hvert. Ja, det er bedre. Det var noget, der var virkelig. Så meget også. Slukker bilen, der også ligger på motoren. Det er så bare øst. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Kan jeg ikke lige magte det nu? Det kan jeg simpelthen ikke magte, at det ikke er helt efter min plan der. Det kan jeg ikke magte. Tasterkanaver. Det må jeg lige sige med. Og nogle joystick til venstre. Og ja, så var der ikke noget med det. Og så lys skal jeg gøre det i 8. Det er bare lys. Det er jo bare el. Og så var det der. Hvor langt lys kommer over til venstre, og så tror jeg mange gange. Den og den, de virker. Yep. Ja, så kører de lige jo. Ja, det er godt. Så gør vi. Og vi kan godt lige gå lidt ned på videofiskeren.
Det er ikke fordi du også stod... Åh. Okay. Nej, jeg tager lige her. Det har jeg lavet til. Lige se. Har jeg tid til det? Nej, der er jeg ikke. Død. Ej, så er det ikke. Men så må vi jo komme for at se det. Må vi prøve at se, kan vi komme ind og holde der? Så jeg kan godt kunne tage eller... Okay. Men det er ikke fordi jeg ikke kan ikke. Det er ikke fordi jeg skal køre op i hans sport for at det er mit første. Det skal jeg også gå fast. Bare lidt. Det er den ufor det står. Det er bare det fordi jeg skal lige sørge for. Det er lige helt det bedste. Ja. Det er det bedste. Vi får ikke backspring. Nu holder jeg roligt. Og så er vi. Nu kommer jeg jo så for sent, kan I så. 6, så er der nogen tilbage. Lys. Hvornår var det lige, de forventede på den her? De forventede på den kl. 8. Fart på. Ja, og I får lov til at se rigtig godt. Går I ind og studerer. Så lige kører jeg foran, hvor der er vælge for. Det er ikke lige helt det bedste. Det er svært at køre. Jeg er enig. Hvis jeg ikke lige kan få købt bilen, så fordi jeg kan ikke godt lide. Jeg vil også kunne se, whoops,
en rundkørsel. Direkte fra motorvejen af. Nu skal du bare i motorvejen, så er det en rundkørsel. Nu tager vi en rundt. Nu har jeg så ude og køre en tur i dag på min cykel. Op i skolen. Så, ja. Det er jo så. Så der kom en biler der, så havde jeg ikke lige set. Og så kører vi den frem. Jeg ønsker meget, at vi skal gøre med. Jeg så den her. Jeg nok synes kun lige at stoppe. Det går der nogle i. Ja, der også. Det skal holde. Wow, hvad sådan der? Jeg skulle ikke holde på den der. Jeg har også kørt af. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg havde troet, jeg kørte lige vejen rundt. Det havde jeg så ikke fået gjort. Der vil blive. Så gør vi. Og så er vi gang. Jeg bliver til meget, men der tror jeg, at jeg færdig på det. Der vi ser den 12 meter der. Altså, når først hastighedsgrænsen er sat op. Ej. Scheiße. Og bilen ved igen. Nå, det er godt. Man kan se, hvor han voldsomt skørt om. Så tager vi arbejdsplads til.